Ja, hej. Jeg sidder her i studiet sammen med Pil og Lykke. Sig lige hej. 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 Vi vil starte med at fortælle om, hvad insulin gør. Og det hele starter her ved bugspytkirtlen. Og bugspytkirtlen, det er der, hvor du optager ting. Lad os sige, at du har drukket en cola. Så din bugspytkirtel siger, hov, der er helt vildt meget sukker hernede, det kan jeg dø af. Så sender bugspytkirtlen sådan noget insulin ud til muskler og lever og fedtceller. Øhm, og leveren og fedtcellerne og musklerne, de begynder så at optage det her sukker. Øhm, og så når den begynder at optage det her sukker fra blodet, så falder ens blodtryk. Så går vi herned. Og der begynder vi så, nu skal vi sige, nu har vi fået for lidt sukker. Det mærker bugspytkirtlen. Nej, vi har fået for lidt sukker. Så den sender noget, der hedder glukagon ud. Og det opfanger leveren og musklerne og fedtcellerne og tænker, så alt det her fedt, de så har lavet i noget, der hedder glysolin. Og det begynder den så begynder den bare at sende alt det her sukker ud igen, og så stiger ens blodtryk igen. Ja.